ITV er taget til det årlige bikertræf her skærtorsdag i påsken for at se de mange flotte motorcykler. Det er jo årligt tilbagevendende her i Esbjerg, at der kommer motorcykler fra hele landet til det her træf. Så vi vil gå rundt og kigge på cyklerne, de mange spændende cykler, og tale lidt med folk, hvorfor de er kommet her i dag. Vi har mødt en af de her seje bikere, som vil fortælle lidt om, hvorfor han er her. Og hvad hedder du? Jeg hedder Palle, og jeg er fra Esbjerg, og jeg kommer ind i dag trods lave temperaturer. Men altså, vi skulle bare herind. Sådan er det. Hvor lang tid har du været biker? Jamen, jeg har ikke kørt, så jeg har kørt siden 2007. Fik jeg mit kørekort. Okay. Jeg kan se, at du har en meget flot motorcykel. Hvad er det for en motorcykel, du har? Det er en Honda Goldwing, en 1500 med 6 cylinder, 100 hester. Okay, nu er jeg ikke så meget forstand på motorcykler, men er det meget? Ja, det er, men den har et godt moment. Altså, den har ikke så mange hester, den har 100. Men det er fint nok, og man sidder godt på den. Og den er tung, den vejer 400 kilo. Okay. Den er egentlig tung. Ja, den vejer 400 kilo. Er den ikke svær at holde så? Ude af lige landevej, der er det nemt nok. Men altså, det er ved sving og sådan noget, man skal tænke sig godt om. Det skal man. Kunne du godt nænde og komme ud i det vejr her med salt på vejen og sådan noget? Ja, det er lige meget. Så er ikke noget salt. Altså, der ligger salt på vejen, men det er jo ikke. Det er tørt, så det er bare at tørre den af igen. Og polere den en gang til, det er bare en hobby. Sådan er det. Det hører med. Jeg så lige fortælle lidt om, den har en fartpilot her, som er aktiveret af bremser, ligesom i en bil. Så holder du konstant fart, hvis du kører landevej, og så har jeg et lyspanel her, som tænder en masse ekstra lys deroppe, og det kan vi så ikke se nu, fordi det er i dag, men da det er aften, så er der lys i forhjul, og hele vejen rundt om den, og det er sådan lidt tivoligt. Men altså, det er lidt for sjovt. Og så den er mørk lilla, som I kan se i farven, og så er der en walkie-talkie på den også, hvis man har behov for det. Og der er radio her. Der er radio i den, med alle kanaler, og det kører i højtalerne her. Det er sådan set det her, så den kræver en masse pleje, fordi der er så meget krom på den og lak. Men det er en flot cykel, selvom den er fra 1997. Det synes jeg, det er. Jeg er glad for den. Okay. Jamen, vi siger tak til Palle for hans... Velbekomme.
vi har fundet en ny sej biker, og nu spørger jeg, hvad hedder du? Det er Hans Jørgen Terkelsen, og bliver kaldt Toto. Mit bikernavn, det er Toto. Og jeg er medlem af en klub, det her Wild Horse. Og det er sådan en udspring fra den film, der var i fjernsyn en gang for mange år siden. Og der er vi cirka 12 medlemmer her i Esbjerg. Men selve klubben, den er landstækkende både på Sjælland og Fyn og i Sønderjylland og op i Nordjylland. Hvor lang tid har du været biker? Ja, men jeg kørte motorcykel som 18-årig, og så har jeg holdt noget pause, indtil jeg blev pensionist. Og så syntes jeg, at det var på tide at komme ud og køre to hjul igen. Så mutter og mig, vi købte så en lille motorcykel her. Og den har vi så haft i cirka 5 år nu. Har I en hver, eller kører I på den sammen? Nej, vi kører sammen med den, vi har her. Og det hun, jeg tror ikke, hun vil have motorcykelkørekort. Det var ikke noget med sidevogn? Nej tak, nej tak. Det er ikke rigtig motorcykler med sidevogn. Det er, hvis man har små børn, så kan det være, at man skal have en sidevogn. Ja. Hvad er det for en motorcykel, du har? Det er sådan en Yamaha Virago, en 535. Og det er sådan lige passende størrelse til mutter og mig, der vi er ikke så store i. Ja. Okay, nu har jeg ikke lige så meget forstand på motorcykel. Hvor mange heste har den? Ja, sådan lige hvad hestkræften har, det tør jeg sgu ikke lige at sige. Fordi kubikket, det er 5,35, hvad det er. Okay, ja, men det er jo så også lige meget, bare du ligesom finder dig til rette på motorcyklen, ikke? Ja, om den har så mange heste, så den kører stærk nok til os i hvert fald. Så vi må jo ikke køre stærk her i Danmark alligevel. Ja. Nej, det er jo lige det. Det må vi jo ikke. Nej. Vi har mødt en ny af de seje bikere, og nu vil jeg lige spørge, hvad hedder du? Jeg hedder Per Christiansen og kommer her fra Esbjerg. Og jeg kører en lille motorcykelklub, det her Wild Hogs, som er en 99% klub, hvor vi mødes hver tirsdag og på en eller anden resteplads eller en parkeringsplads et eller andet sted, og så kører vi nogle små ture med både med og uden koner eller børn og hvad vi ellers har med. Støtter forskellige andre klubber, der er i Esbjerg. Da vi ingen klubhus har, så er vi rundt og besøger en hel masse mennesker, og det gælder faktisk hele Danmark, hvor vi besøger folk. Så ganske hyggeligt. Okay, hvor lang tid har du kørt på motorcykel? Jeg har kun kørt hele sidste år, og så i gang med min anden sæson, fordi jeg har været kørt ned. Så derfor har jeg en trehjulet motorcykel, da jeg ikke rigtig kan få kørekort til motorcykel. Og så den her, den skal man kun have en bilkørekort til. Så for mig er det fuldstændig ideelt med en kamplet bagpå, og så på sommerferie sammen med mor. Det lyder spændende med en kamplet bagefter. Jeg kan også se, det er. Den er meget speciel, og den er flot. Nu ser vi billeder af den lidt senere, men I tager på camping så? Ja, så kører vi rundt på camping, og de træffer, hvor vi må komme. Så det bruger vi faktisk vores sommertid på. Vi har forskellige ting og sager. Sidste år havde vi Wild Hogs træf på Sjælland, og i år skal vi holde det i Jylland. Og så har vi nogle andre træf nordpå, vi kører op til og skal møde nogen fra Norge af, og der skulle komme nogen fra Sverige muligvis også. Så mødes vi på de store træf rundt omkring og hygger os en hel weekend, og så kører vi hjem igen. Hvor mange er I på sådan en træf?
Jamen, jeg ved ikke, hvad der kan være på sådan en træf. Jeg kører en lille klub sammen også med nogle andre trikker, der kører tre hjul, og der er vi nok en 25-30 stykker i det hele. Og så har vi nogle forskellige steder, hvor der er nogen, der kender en, der har en mark, eller et eller andet, eller et hus, hvor der er plads til folk, hvor vi lige har nogle toiletter, så slår vi vores campingvogn og kamplet op, og så hygger vi os der en hel weekend, og så kører vi nogle lange ture, og så tilbage og får noget grillmad, og ren hygge, og så noget resten af weekenden, og så pakker vi sammen og kører hjem igen, og er frisk. Det lyder rigtig spændende. Kører I til udlandet også? Jeg har planer om at køre en tur til Tyskland i hvert fald her til sommer, hvis vejret det så bliver lidt bedre, end det var sidste år. Og muligheden for, at vi måske smutter længere nedover, den er rimelig stor. Vi kunne godt måske Frankrig, Gardasøen, et eller andet. Så. Det bliver dig og lillemor så, eller bliver det sammen med nogle andre? Indtil videre ved jeg ikke lige helt, om der er andre, der skal med, men ellers så tager vi bare helt alene afsted. Så hygger vi os. Jamen det lyder rigtig spændende, og jeg siger tak, fordi du vil deltage her. Ja, men velbekomme. ITV News er taget til Varde, til Carstens MC. Carstens MC har åben hus i dag, og vi vil gå rundt og se på de forskellige motorcykler. Vi vil tale med folk og høre, hvad de synes om arrangementet. Og hvad er desværre ikke lige så godt, som det burde være, men det går nok alligevel. Så har vi fundet en sej biker her til Carstens MC's åben hus. Hvorfor er du her i dag? Det er, fordi det er simpelthen for køreturen og hyggen og samværet og sådan nogle gode tilbud, som måske går efter. Hvor kommer du fra? Fra Kerteminde. Det er noget af en tur herover måske? Ja, det tager en halvanden times tid. Så det er også det er derfor, jeg sådan kører efter de der åbent hus også, så det er meget hyggeligt. Det betyder ikke noget med længderne på en MC? Nej, det gør det ikke. Det er bare med at komme afsted. Hvis det er godt vejr, så er vi på farten. Desto længere, desto bedre måske? Ja, det er fint nok, ja. Hvor lang tid har du været biker? Jamen, jeg har kørt på motorcykel i 25 år. Det er der noget tid i hvert fald. Hvor mange cykler har du så haft i den tid? Jeg har haft 5-6 stykker. Hvilke mærke har du nu? Jeg har en Suzuki Hayabusa. Kan du fortælle lidt om den? Jeg har ikke så meget forstand på motorcyklen nemlig. Det kan jeg godt. Den har en 197 heste, og den er blandt de hurtigste, der findes på markedet. Den har en topfart på 300. Det er en, der vil noget så? Ja, det er det. Okay, der kan man bare se. Men vi siger mange tak, fordi du gad at snakke med os her i dag.
Og så er det jo bare at komme rundt og kigge på de gode tilbud. Jeg ved i hvert fald, der er gode tilbud her. Ja, det er der. Det kan vi se dig. Så ja. Velbekomme. Her til åben hus hos Carstens MC har vi så fanget den travle direktør. Og nu vil vi lige høre, hvordan arrangementet er gået. Hvordan er det gået, Carsten? Jamen, jeg synes faktisk, værd i betragtning, så synes jeg faktisk, det er gået rigtig godt. Mange mennesker og folk er i godt humør, og vi hygger os. Og heldigvis har jeg travlt i dag, for hvis ikke vi har det i dag, så får vi det aldrig. Men vi synes, folk støtter godt op om det, og masser af mennesker her. Og der er gang i både motorcykelafdelingen og cykelafdelingen, så det kan vi godt lide. Ja, det kan jeg godt forstå. Så skæber det med penge i kassen, ikke? Jo, altså, det, vi kan også godt lide, at de har travlt for disken, jo. Men de har også travlt i pølsevognen, og folk rundt og prøver tøj, og ude og prøve motorcykler og lignende og sådan noget. Så vi synes, det er en rigtig god dag. Vi håber, den fortsætter, til vi lukker en gang. Hvor lang tid holder I åben med det åbne hus her? Jamen, det kører jo egentlig officielt til klokken 4, men vi lukker ikke før de sidste kunder, de er færdige her. Så det er samtidig, det bliver sent, inden vi kommer herfra. Der er jo samtidig også lidt fadøl, der skal drikkes jo. Så sådan er det jo. Så vi kan godt blive siddende til klokken 11 i aften? Det kan I sagtens, ja. Hvis ikke vi løber tør for fadøl inden, men det tror jeg ikke, vi gør. Okay. Hvor mange år har der holdt det her åbent hus her? Jamen, vi har egentlig holdt åbent hus i sæsonstart der, siden vi... Ja, vi begyndte på det i 1996, men så har vi jo været flyttet lidt rundt undervejs, så det er sådan en fast tradition, at vi holder den her i foråret. Vi så øget det lidt med, at vi laver 2-3 arrangementer mere hen over sæsonen, og vi laver vores banedage på Padborg Park og sådan noget, hvor vi også har sætter hyggen i højsædet, der skal køres ræs, så folk skal lære at køre motorcykel, men vi får også noget godt at spise og hygge os i teltet og sådan nogle ting. Så det er gode, det er ikke bare en hård arbejdsdag, det er også en god dag, hvor man får snakket med kunderne på lidt en anden måde, synes jeg. Ja, en bare lige salg på den måde, ikke? Altså, I får virkelig lidt socialt samvær også, ikke? Lige nøjagtigt, at vi får vendt mange andre ting, og vi får også spist lidt pølser og slappet af. Der er faktisk flere, der har sagt til mig i dag, du ser ikke så stresset ud, som du plejer at være sådan en dag, selvom der er så mange mennesker. Men vi er også flere til at hjælpe her i dag, flere til at ekspedere. Og når vi er på plads, inden det går løs, det giver en god dag. Vi hygger os sådan en dag, helt sikkert, men vi er træt i morgen. Ja, men jeg kan også godt se, at du siger, ikke så stresset ud i dag, som du har set de andre gange, jeg har snakket med dig. Men nu fortæller du mig om, at I skal have nogle arrangementer, en 3-4 arrangementer. Ja. Og det skal vi da også ud og have noget fra, regner jeg med. Ja, det må vi. Det skal vi have lavet en aftale om, efterhånden, som vi får dem sat fast. Det er vi næsten nødt til at prøve, det synes jeg. Ja, fordi det, så vi ligesom får en helhed ud af det, ikke? Ja, så kan vi ligesom se, hvordan hele sæsonen går. Og nu snakker de jo hver skift i næste uge til 22 grader, og det kan vi rigtig godt lide. Og når vi kommer hen og har sådan varme på, og vi holder sådan arrangementer, så sidder folk jo på græsplænen ude hele dagen og hygger sig. Og det er sjovt af os, helt sikkert. Okay. Jamen, Carsten, jeg vil ønske dig fortsat held og lykke med åbent hus. Vi synes i hvert fald, det vi har set, det har været knaldgodt, så held og lykke fortsat. Tak skal du have, og I skal også have fortsat en god dag.
Hvorfor er du her i dag? Jamen, jeg kan godt lide at komme ud og se lidt, når der er noget udstilling og noget. Og så går jeg selv en del op i motorcykler, så jeg synes, det er spændende at komme ud og se, hvad de andre de har, og de kører på også, og den slags. Hvad har du selv der af motorcykel? Det er en Yamaha R6 fra 99, så det vil være en gammel sag. Så. Nå, okay, nu har jeg ikke så meget forstand på motorcykler, men... Det er en racer med kåber og alt det slags derpå. Hvordan synes du om arrangementet her i dag? Jamen, nu er jeg lige trådt ind ad døren, men der plejer at være en masse folk herude og en masse spændende at se på, så det tror jeg, det skal nok være godt. Okay, så er jeg heldig, at jeg lige nåede at fange dig her, så. Jamen, det var du sådan set. jeg tror, det er altid spændende at komme ud og møde nogle mennesker og se, hvad de har. Så. Plejer du at komme hver år? Det er faktisk første år, jeg er her, men ellers så kan jeg godt lide at komme rundt til åben hus arrangementer og den slags. Bor du i Esbjerg eller i Varde? Eller? Det er Grindsted. Så. Men det gør jo ikke så meget, man skal ud og køre lidt for at se noget. Det er det, vi har motorcyklen for alligevel, ja. Det er det bedste af det hele, ikke? Det er jo det. Ja, ja. Det er det, ja. Jamen ved du hvad, jeg siger tak, fordi du gad at snakke med os. Det var så lidt. Før jeg mødte i den her behandling onsdag morgen, formiddags, da jeg tog i Vrå. Og om lørdagen før, der lavede jeg apotekerknæk. Man kan sige sådan 90'erne, op igennem 90'erne, der afsoner jeg næsten 7 års fængsel sammenlagt. Og jeg vågner igen næste gang ved, at politiet står og rykker i mig. Altså, jeg ligger stadigvæk på den her sofa, og de børn går rundt. Og jeg sidder en tegnefilm i DVD'en, eller i videoen, og så kan de jo passe sig selv. Så kan jeg sove lidt. Jeg bliver løsladt i år 2000. Sebe Pavecenter, der står vi på hovedet for vores kunder. Hej, jeg hedder Sten Brogaard. Jeg har Ribe Pavecenter. Det har jeg haft siden 1992. Jeg gør utrolig meget ud af at have glade kunder. Er der nogle ting, som der er utilfredshed med, så tager jeg rundt om med kysshånd. Mit arbejde gør meget ud af, pille inderskærm ud og bundblære på de biler, der skal have det. Mine biler de bliver sprøjtet 3 gange under bunden. Først med en lidt tynd, og en lidt tykkere og en slilag. Og alle døre og det hele, det får over det hele. Så bliver bilerne vasket, tørret af i dørfalser, så de bliver rene og klar til aflevering. Mine biler, de drøber en lille uge bagefter. Og det er tegn på, at det kommer ind i alle underkanter. Og mine biler, de bliver kontrolleret 1 til 2 gange i måneden foran det udførte arbejde. Og der har han her fundet fejl ved mig siden 2000. Jeg klargør også biler, polerer biler og rengør biler indeni. Folk, de kommer ud og viser mig, så får de en pris på det. Og så kommer deres bil til at ligne en ny bil. Inderskærm gør jeg utrolig meget i at sætte i af folks biler. Så alle folk bliver ringet op, hvis der er et eller andet, jeg kan hjælpe dem med.
som jeg kan lave på bilen. Om det er lakreparationer, eller jeg skal rense deres sæder, eller hvis der er flyrust på deres bil. Alt hvad jeg kan lave inden for mit arbejde, kontakter jeg dem og laver det for dem. Vi syner op bil herude. Trailer og motorcykler det hele. Vi klarer det hele op til 3500 kilo. Og så er noget vigtigt. Gå ind på min hjemmeside og se en sprøjtevideo om, hvad jeg laver ved din bil fra start til slut. Jeg hedder Hans Henrik Glavin, jeg er direktør i Team Spirit Management. Vi arbejder med rekruttering og coaching i network marketingbranchen. Vi har haft en meget, meget gunstig udvikling her i Norden, hvor vi vækster med 10-12% om måneden i forhold til sidste år. Og derfor søger vi nu nøglepersoner, som kunne tænke sig at være med på den her succesbølge. Og det er måske noget for dig. Siden vi startede i 1998, vi startede fra 0, har vi opbygget et salg nu på flere hundrede millioner her i Norden. Det vil sige, at vi har lagt et grundlæggende pionerarbejde, som giver de bedst mulige forudsætninger for dig, hvis du ønsker at arbejde med os. Jamen, vejen til succes, den bygges ligesom på kompetence, udvikling og uddannelse, så man får den selvtillid, der skal til. Man får det trin for trin, og vi har et unikt og enestående uddannelsesprogram, som man selvfølgelig kan bruge. Hvis man ønsker at være forhandler og have direkte salg, så betyder det rent faktisk, at man får forhandlerrabatter, og man får selvfølgelig fortjenesten for salget. Direkte salg, det betyder bare, at det er et salg, der foregår uden for butikkerne. Og det vil sige, at vi har et salg til kunden direkte på der, hvor han nu befinder sig. Det kan være på arbejdspladsen, det kan være i private hjem, og det kan være andre arrangementer. Det vigtige her, det er, at salget det er personligt, og det foregår uden omkring butikkerne. Hvis du ikke ønsker at opbygge netværk med det samme, så kan du altid beslutte for det senere. Du bestemmer selv, hvilket tempo du arbejder, og du bestemmer også selv, hvornår du vil arbejde, og hvad du vil lave. Team marketing er en forædlet form af et gammelt system, som kommer fra USA og startede i 1950'erne. Der startede man ligesom med at organisere salget af produkterne via netværk. Vi har nu forbedret meget, og populariteten er steget voldsomt. Det betyder, at du har de unikke muligheder for at komme videre og arbejde tæt med systemet sammen med os. Vi hjælper, vi coacher og vi networker, så vi sammen der løfter vi nemlig bedst. Team marketing, det er en metode, hvorpå vi får organiseret salget via et netværk af selvstændige forhandlere, så vi får produkterne direkte ud til slutkunden. Ønsker du at arbejde med direkte salg, så indgår du i et team. Og helt som alle andre førende virksomheder i verden, så lærer du tingene helt fra grunden af. Hos os betyder det, at du først opbygger en kundekreds og får fortjenst af salget. Når du kan det, så opbygger du et netværk til at få produkterne solgt ud i større skala. Og så får du en lederskabsprovision, en form for royalty, som du får resten af livet. Er det her interessant for dig, så skal du kontakte os og høre mere om din mulighed for at opnå din økonomiske frihed.